Champagne blev fundet frem, da opfølgeren til Danmarks største computerspil gennem tiderne, spillet, der hedder Hitman, i dag blev lanceret i København. Hitman 2 handler om ham her, en agent, agent 47, der skal ud på en mission. Og firmaet bag spillet forventer, at spillet vil omsætte for mere end 1 milliard kroner. Det er jo dansk udviklet spil, men 99,5% af det bliver solgt i udlandet. Så det er meget globalt.